Ja. Hej og velkommen til. Vi befinder os i dag på Allerød Gymnasium, hvor 700 elever hver dag møder ind kl. 8:10. Og det påvirker rent faktisk deres præstering og helbred, fordi de er så trætte her til morges. Der kan I se her i klasselokalet, hvor 4 elever er mødt op, fordi der er ingen, der gider møde op så tidlig om morgenen. Se, så går pi op i 8, og så går kvadratroden til 6 op i 3, men det giver jo rigtig mening. Og det, hvorfor gør det ikke? Ja, som I kan se, er det ikke kun eleverne, der har det hårdt. Både lærerne, der prøver at undervise, kan ikke gøre det ordentligt, fordi eleverne ikke er friske og ikke byder til. Ja. Her kan vi se et par lærere, efter at de har undervist elever i første og fjerde modul. Det er så skide. Jeg bliver selv helt træt. Jeg må ikke noget. Kan man være ungdomsvoldtid? Eller et eller andet, hvis I går selv. Der kan I se, det er ikke kun eleverne, der er trætte, men også lærerne. Undersøgelser viser, at de fleste elever de får deres fravær fra morgenmoduler, fordi de er helt trætte og ikke gider at møde op. Vi har valgt at lave den her undersøgelse på vores skole for at vide, om vores elever tænker det samme, eller om det er anderledes fra elev til elev. Her har vi vores første elev. Hvad hedder du? Sofie. Hvor meget fravær har du? Jeg har omkring 7%. Og hvor meget af det er morgenmoduler? Jeg tror, vi er oppe på de 5%. Hvorfor tror du, det er så højt på morgenen? Jamen, man er træt, og jeg føler alligevel ikke, at jeg lærer noget om morgenen, så vil man hellere sove. Flok 4 eller gruppe 4, der snakker om fjernmodul. Altså jeg hader sidste fjernmodul. Jeg kan aldrig koncentrere mig, og sådan, jeg føler bare ikke, at jeg lærer noget efter tredje, så det er helt let. Altså ja, jeg ved ikke, hvordan vi har det. Og så er det halv 4, det er bare forfærdeligt. Ja, jeg synes, vi skal afskaffe det. Enig. Vi starter bare en kampagne. Jeg gør det! Ja, nu så går vi ind på skolelederens kontor. Yes, så de... Filmer du? Ja. Nå, yes. Så de 3 piger, der har startet den kampagne der, de er faktisk gået viralt. Der har vi et levende bevis på nogen, der er skrevet første modul. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Esther, Hvorfor er du ikke kommet til første modul? fordi jeg følte, at jeg ikke fik nok søvn, og jeg skulle være veludhvilet til timerne. Og jeg kunne ikke koncentrere mig ordentligt og præstere mit fulde potentiale. Ja, og så føler jeg bare, at lærerne bliver lidt sure på mig, hvis det er, at jeg sidder og sover selvfølgelig. Sådan pas. Det kan ikke passe det her. Nej, det kan ikke passe! Katastrofe!